5, 4, 3, 2, 1. Bait frontal. Den er closer. Pas på. Ja, det... Pas på fronten. Okay, det redder også måske det der. Ja. Så om 2. Det var godt. Bait frontal. Bait frontal. Væk med hætter. Jeg kunne bombe ham op. Det er okay, Allan. Bare kør den ud. Du har god tid på den her sæt. Shogun 2. Sorry. Rocket Bait check. frontal. Et eller andet beta. Go, the soak. Ingen barrier. Let's try and tap open. Fokuserer Green Technician. Youth. Soak. It's done it as a person here. Move no. Focus button. Bait frontal. Rockets ud. Og alle andre beta frontal. Pas på frontal. Kommer der soak. Giv Peter noget movement speed eventuelt. Good job. Intermission. Jeg fokuserer sentries, når den nede bag ved ranged felt. Hvor er så der kører sådan? Det er 2. Login. Så på en lille smule mere midten måske. Så kommer den første group soak. Good job. Kommer suppression om 3.
der fri, der fuldstændig noget. Jeg kan ikke nå dig, der er mig inde med. Det er fint. Godt gået med de der. Kommer der Fade rockets? frontal. Jeg spørger det ud. Kommer der en frontal her? Den rammer bare et eller andet sted hen, bare for den. Så kommer der soak på højre side her. Det er den anden gruppe, der får soak nu. Godt. Kommer der suppression næste gang. Husk den tredje soak, det vil sige den næste soak, det er der, hvor vi skal have immunity til dispersion og spellwater og alt det her lort. Væk fra buff med suppression. Nej. Har den. Jeg flytter mig. Ja. Godt. Der kommer cone soak om 5 og rockets. Det er her, hvor vi gerne vil have immunity, spellward, defensive, alt hvad vi har på venstre side her. Kommer nu. Fyr alt, hvad jeg har her. Pisse godt. Fade frontal. Der kommer der en stor fed blå frontal lige om lidt. Den skal bare dodges. Og så kommer der suppression. Der kommer der den sidste soak på højre side. Sidste soak på højre side. Defensives, alt hvad jeg har overlevet. Og så kan Red Nigget og Kaiser, de kan begynde at gå ud og skal fyre bomben afsted. Flytter mig. Hvor kan du? Okay. Hvornår skal vi gøre det? Bare så snart vi kan. Og Kaiser, er du klar sammen med? Vi står to forskellige steder lige nu. Vi står 2 forskellige steder. Du skal herover og Fury. Oh my god. Ja. Jeg er Kaiser døde der. Vi skal have en priest. En priest, der kan gå hen til... Gå hen til... Ja, jeg er med. Og i hop Fury. Jeg kommer. Hiv. Fedt. Spiller videre. Er der en, der kan rip mig? Er der en, Rip Fury. Og jeg er ude. Ja. Godt. Range stack op i midten omkring ude. Ja. Så kommer der en intermission igen. Omkring lille. Det er samme CC-order på de her, så vidt vi kan. Beam range focus sentries. Nak de her sentries ad. Fuld fokus på sentriesne. Blastet dem. P3. Find jeres pladser. For guds skyld, bare hold jer liv her. Første soak. Første soak. Defensives. Hold jer liv. Det er flot, hvis ikke jeg har gjort det. Der sker ikke en skid lige nu. Der sker ikke en skid. Der kommer nogle store bomber om 5 sekunder, og det er det eneste. But get the fuck up. What the fuck er det der foregår? Nej, tit, kæft. Den er Bomber ud langs kant, bare væk. Hvad er det her for Og en rockets boss? der helt Hvad er det her for en stille. boss? Hvor vildt. Hvad er det for en boss?